flere end 130.000 studerende. I hørte rigtigt. Jeg sagde 130.000 har igennem årene færdiggjort en uddannelse på Aarhus Universitet. Hver især er de startet på deres universitetsuddannelse med en drøm om at udvikle både sig selv og det samfund, de er en del af. Og hver især er de dimitteret med solide redskaber til at realisere den drøm. Selvom hver eneste alumne fra Aarhus Universitet har sat sit helt eget aftryk på verden, så har enkelte af dem alligevel formået at sætte et større aftryk end de fleste. Derfor har Aarhus Universitet hvert år siden 2008 udnævnt en æresalumne i forbindelse med årsfesten. Hans Kongelige Højhed, Kronprins Frederik, var vores første æresalumne, og sidste år blev LEGOs administrerende direktør Jørgen Vig Knudstorp en del af selskabet. Alle de nuværende 7 æresalumner kan ses afbildet på billederne i Aarlands Vindfang. Og i dag får de selskab af en 8. kollega. En person, der igennem sin karriere har sat og stadig sætter sit uomtvistelige aftryk på dansk og internationalt erhvervsliv. Årets æresalumne blev kandidat i fysik og kemi i 1978 og licentiat i organisk kemi 3 år senere. Efterfølgende videreuddannede han sig inden for marketinger og arbejdede sig op i rækkerne hos Løvens Kemiske Fabrik. Den dybe naturvidenskabelige faglighed og en stærk forståelse for markeder har årets æresalumne formået at blande til en endog meget effektiv cocktail. Indsigten i forskningens vilkår og ikke mindst forståelsen for, at innovation kan kræve tid og omveje, har haft stor værdi i hans karriereforløb. I 1993 overtog han ansvaret for salg og marketing i Coloplast, og kun 2 år senere blev han ansat som administrerende direktør samme sted. I de efterfølgende 13 år stod han i spidsen for en enorm udvikling, hvor man seksdoblede omsætningen og førte virksomheden helt op i den internationale elite. Ligesom han bevarede sin ydmyghed og sin utroligt høje arbejdsmoral, så bevarede han også sin tilknytning til Aarhus Universitet, hvor han gennem 10 år var adjungeret professor i anvendt kemi. Efter tiden hos Coloplast har dette års æresalumne gjort bestyrelsesarbejde til sin levevej. Her har han sat sig markante aftryk i for eksempel Novo Nordisk Fonden, Industriens Fond, Daniscus, DTU og Rambøllgruppen. Årets æresalumne har igennem hele sin karriere demonstreret et højt ambitionsniveau, et bredt favnende talent og en enorm arbejdsglæde. Det er mig en stor glæde at kunne afsløre, at årets æresalumne 2015 på Aarhus Universitet er Sten Skejby. Sten, vil du venligst slutte dig til mig? Kære Sten, et hjerteligt og velfortjent tillykke med hædersbevisningen. Jeg er glad for, at du i dag slutter dig til kredsen af æresalumner på Aarhus Universitet, og jeg vil nu invitere dig til at indtage talerstolen. Kære minister, mine damer og herrer, allerførst vil jeg gerne sige Aarhus Universitet mange tusind tak for den store ære og anerkendelse, som udnævnelsen til æresalumne er. Og tak til rektor for de ordentligt pæne ord om mig og begrundelsen for universitetets valg. Mit årskortnummer var 72.0071, og når man betænker, hvor mange kandidater og PhD'er der er udklækket siden, så bliver man en smule ydmyg. Mange fremragende mennesker kunne have været valgt, så derfor er det med stor stolthed, at jeg står her i dag. Tusind tak for æren. Som vi hørte, så bliver jeg den 8. æresalumne, og Aarhus Universitet har glædet mig ved at pege på mig, og
det glæder mig særligt, at det bliver mig, der bringer kemien ind på den rangliste af personer, vi har set her. Vi har fremragende økonomer og mange andre fag repræsenteret i de tidlige år, men uden naturvidenskaben og kemien ville vores samfund jo ikke være det, det er. Det er på en måde skræmmende, at det er 43 år siden, jeg startede på Aarhus Universitet. Det indikerer jo også, at der var en utrolig mængde erfaringer, jeg ikke havde med mig dengang. Godt nok havde jeg aftjent min værnepligt og var blevet uddannet reserveofficer, og derfor var jeg et par år ældre end mange af mine studiekammerater. Jeg troede, jeg var mere moden, men ældre det var jeg i hvert fald. Hvorfor valgte jeg så Aarhus? Jamen simpelthen, fordi mine tre større brødre alle læste i København, så det skulle jeg ikke. Når det er sagt, så vil jeg tilføje, at jeg i min studietid kom til at sætte utrolig stor pris på Aarhus og Aarhus Universitet, og i særdeleshed, når jeg cyklede op ad Hjortensgade hver morgen, kunne se ind over campus og nyde synet af velplejede, smukke bygninger i en harmonisk park. Og nattelivet langs med åen og i Skolegade var allerede dengang navnkundigt. Så jeg vil sige til Aarhus og til Aarhus Universitet, det har været en fantastisk rejse for mig. Mit studievalg var baseret på at holde alle optioner åbne, så jeg valgte at starte på matematik og fysik, men led hurtigt det nederlag at erkende, at matematikken, som jeg havde været god til i gymnasiet, ikke mindst fordi jeg sad ved siden af klassens geni på området, ikke rakte til algebraens mysterier, så jeg valgte om, og det blev kemi og fysik i stedet. Det var heldigvis før fremdriftsreformen, så mine seks års studietid på kandidaten mod de normerede fem blev ikke bemærket. Og jeg vil godt, man skulle tro, det var bestilt arbejde, det er det ikke. Men det er efter min mening forfejlet, at dagens politikere vil tvinge de unge studerende til at færdiggøre deres studier på rekordtid. De unge i dag har lige så meget som tidligere brug for fordybelse og erfaring på mange felter for at blive gode samfundsborgere. Slip mistænkeliggørelsen og vis tillid til, at de unge også ønsker at blive færdige og komme videre. En klog anvendelse af SU som gulerod burde være tilstrækkeligt, og det er for mig skræmmende, at udlandsophold eller studierelevant arbejde bliver begrænset af mikrostyring. Da jeg startede på mit speciale i organisk syntetisk kemi og senere på mit licentiatstudium, blev en meget væsentlig faktor for mig i mine videre valg, valget af min vejleder, nemlig professor Svend Olof Lauesson. En ildsjæl, som virkelig forstod at lære fra sig, både når det drejede sig om kemi og en hel del af livets øvrige vilkår. Lauge, som vi kaldte ham, lærte sine studerende at blive udfordret. Han lærte os at arbejde stenhårdt. Han lærte os god forskning, og at det kræver tålmodighed og gå på mod, og at mange forhold er uforudsigelige. Han viste også sin glæde og entusiasme, når vi gang på gang kunne komme og vise ham nye svovl- og fosformolekyler, der ikke havde været fremstillet før. Han gav os også den opdragelse, der lå i at spise surstrømming til julefrokosten hjemme hos ham. Lugten af den fermenterede sild var småting mod lugten i laboratoriet, men Lauges kone tillod os ikke at spise indenfor, før vi var færdige med silden. Årets alumne har været ufattelig heldig. Et af mine store held var, at jeg kom til at deltage i en forskningsgruppe med S.O. Lauesson, som publicerede 1-2 artikler om måneden, og hvor mine medstuderende blev fantastiske kolleger og senere venner. Så tak for det. Det krævede deltagelse og flid, men det viste også for mig, at heldet følger den flittige. Da jeg skulle vælge karriere efter kandidatgraden, var min vejleder ikke i tvivl. Jeg skulle fortsætte og tage en PhD. Det ville give mange flere muligheder. Mens jeg afsluttede licentiatgraden, begyndte jeg også at læse HD, fordi jeg forudså, at kommercielt supplement ville være godt til det kemiske. Mit første rigtige job blev, som vi hørte, på Løvens Kemiske Fabrik i Ballerup, og Løven adopterede mig først som kemiker, lærte mig mange andre aspekter om lægemiddeludvikling, lægemiddelforskning, lægemiddelsalg, og jeg blev accepteret som firmaets første management trainee og sendt til England i 2,5 år. Sammen med mig drog også min familie vestpå, en kone, som måtte opgive karrieren for at følge med, og 2 børn på 2,5 og 0. De er også et af mine ufattelige held.
Senere i karrieren kom jeg til Coloplast, hvor jeg som administrerende direktør virkelig benyttede min erfaring fra kemi til at give forskning og udvikling friere tøjler og gode rammer. Nok skulle der være mål for aktiviteterne, men der skulle være plads til 20% skunkwork, som man ikke behøvede at redegøre for. Og det skabte resultater. Nysgerrighed og utålmodighed i almindelighed, koblet med forståelse for forskningens vilkår og accept af, at der i al innovation skal være et betydeligt element af risk-taking, det er nogle af de paradigmer, jeg har arbejdet efter og med rimelig succes. Det gælder også for det arbejde, jeg i dag udfører inden for filantropi, at risk-taking er vigtigt for mig. Afslutningsvis vil jeg udtrykke et stort håb om, at Aarhus Universitet vil blive ved med at være et sted, hvor studerende kan fordybe sig og nysgerrigt udfordre nye discipliner. Lære, at det er vigtigere at kunne blive ved med at stille relevante og uddybende spørgsmål, end at få et hurtigt svar. Aarhus Universitet vil også altid være et sted, hvor der selvfølgelig skal produceres forskning, uddannelse, viden og kandidater, men hvor det er lysten, der skal drive værket. Endnu en gang tusind tak for den hæder, der er blevet mig til del i dag.